Et blik ind i Krystalgade nummer 7. Det er så nemt. Det er så nemt. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Nu skal I kaste et blik herover i stedet for. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg kom til at sige her første gang, vores gæster optrådte i dag. Jeg tror, jeg sagde The Crazy Rock'n'Roll Show, men jeg kan se nu helt præcis, at det hedder The Fabulous Crazy Rock Show. Okay? Mm-hmm. Sådan rigtigt. Og vi har fået herover til bordet Per Elvis Mogensen. Mm-hmm. Hvad er det for et kapel, vi har med at gøre her, hva'? Det er et form for kabaret, vil jeg kalde det, hvor vi laver singback. Vi danser på scenen og laver en masse skøre ting. Det udgår jo også af navnet. Ja. Og det var noget, der egentlig første gang blev brugt for, jeg tror det er 3 år tilbage i Saltlageret. Hvor der var et 60 arrangement, og så på det tidspunkt, der var jeg Elvis-imitator. En af Danmarks daværende. Og så blev jeg spurgt, om jeg ikke kunne tænke mig at lave det. Så tænkte jeg, nej, jeg vil hellere lave noget, der er større. Og så samlede jeg nogle venner, og vi lavede det. Og der er så 2 medlemmer derfra, som kørte videre. Efter vi, altså, det, der skete i Salda, der blev vi sådan set opløst efter, fordi at der skete nogle uheldige episoder. Og så opløste vi det, men jeg synes, navnet klingede så godt, så jeg bibeholdt navnet. Ja, der er også skub i det. Og hende, der lavede mig, Boy Lollipop, lige før vi snakkede så sammen senere, og så blev det til, at vi kom over i forum, og så samlede vi de andre mennesker, vi har i showet. Hvor mange er I i gruppen nu? Vi er 3 piger, 3 drenge. Okay. Og så tager I sådan rundt forskellige steder? Hvor vi får arrangementer, ja. Er der gang i sådan noget? Vil folk have den der 50'er-stil? Helt sikkert. Der er i hvert fald stor renaissance for den for øjeblikket, for jeg har oplevet inden for det sidste halve års tid omkring en 4-5-6 rock'n'roll-fester. Ja, men altså det må være sådan nogle private arrangerede fester, for der er ikke rigtig nogen diskoteker eller noget, der kører den stil, er der? Nej, det er der sådan set desværre ikke. Det er jo det, der er problem for mange af os, som godt kan lide rock, både de unge og de ældre. Desværre er der ikke så mange af vores typer i Danmark, men der vil være nok alligevel, tror jeg, til at man kunne åbne et godt sted, hvor det ville svinge. Altså det eneste sted, vi har at gå for eksempel, det er Woodstock, men det er jo mere det, som der hedder 60 Sounds Rock Palace, altså et sted, hvor de spiller mere 60'er musik. Men jeg godt nok, når jeg er DJ'er i dag, så spiller jeg meget rock and roll, fordi den anden musikstil er ikke så meget min. Og så har vi et sted, der hedder Yellow Submarine, hvor vi kører meget ren stil igennem, men det er et lille bitte sted. Du siger, at du er DJ'er derinde. Det vil altså sige, at du har nogle skiver selv for den periode? Jeg har mange skiver for den periode, ja. Hvad er mange, hvor meget? Min private egen samling ligger på en 400-500 rock and roll rockabilly LP. Okay. Hvordan fanden skaffer man alt det? Det må da være svært med, altså alle de gamle specialudgaver også. Skal man have de originale tryk, altså skal vi have de gamle Buddy Holly, Jim Vincent, Elvis Presley, både 78 og LP'er, så skal man igennem private mennesker eller plademesserne, som bliver afholdt. Ja. Genoptrykken er ikke så svære at få, men der er ikke så mange hjemme. Der tager man så til London eller sådan noget, eller Sverige, der har de. Ja, da jeg var derovre i januar, der troede jeg, det var løgn, da jeg kom ind i HMV og så sådan, jeg tror, 10 meter med 5 rækker op, kun med rockabilly, jeg stod bare. Der er også mange, når man er i London, og sådan, så ser man mange med netop den der frisyre, du har anrøvende, eller hvad vi kalder den nu, ikke? Og så i London er der virkelig mange rockabillys. Jeg var inde på et rockabilly-diskotek, og på en almindelig tirsdag aften kl. 12 var der 400 mennesker på en tirsdag aften. Og det var altså noget med, at du følte, du gik tilbage til 50'erne. Der var en sang lige pludselig, så forsvandt alle drengene, og så stillede pigerne op i rækker, og så stod de og lavede linjedans, ligesom i 50'erne. Jeg stod. Altså, jeg troede, det var en ren drøm, det der, så tænkte jeg, hej, og da jeg kom tilbage i Danmark, så tænkte jeg, oh my god, ikke altså. Hvor mange er I i Danmark? Altså, der ser sådan ud, der har det sådan. Men jeg kender 20-30 stykker, hvad jeg kender, og altså, som går op i både tøjstil og det hele, ikke? Og der er måske 100 stykker, når vi tager dem med, som. Og der gemmer sig nok også flere af skufferne, som bare ikke kommer frem og tør at sige det, fordi det ikke er så ind at være ind til rock'n'roll. Hvad så med, når vi så får besøg af Carl Perkins, så har vi jo lige haft, ikke? Hvor mange kommer så der, og hvem er det, der kommer til den næste koncert? Der var vi jo så heldige, at vi først har set hans 30-års jubilæum over svensk tv fra BBC i England, hvor han har samlet Ringo Starr, George Harrison, Stray Cats og andre som musikere. Og der sagde vi, at hvis han kom til Danmark, ja, så skulle vi ind og se ham. Og 2 måneder efter kommer min kære ven Thomas fra showet hen og siger, se her, Carl Perkins, jeg stod. Ja, den var god nok. Så vi var nede og købte billetter dagen efter, og der var desværre ikke mere end 1.500 mennesker, men en opreklamering var heller ikke god nok, synes jeg. Ja. Men de 1.500 mennesker, der var der, de kunne lide det. Og jeg spurgte ham bagefter, om han ville tilbage til Danmark, og han sagde, ja, men jeg vil hellere ind i en lille klub, hvor billetprisen ikke er så stor, og hvor vi kan have det rigtig hyggeligt. Men der var gang i den koncert? Ja, der skete jo det i hvert fald, at jeg var
til sidst varme så godt op. Man kunne ikke lade være med at danse til musikken, som ligger til min genre. At jeg hævde min dansepartner op på scenen under Blues Rage U, så først så stod Carl Perkins lidt, ligesom, hvad sker der? Men da så vi begyndte at jive det op, så gik han lidt over i siden, og så gav os plads helt ind på scenen. Okay, så gang det, i den. Der blev gang i den. Jeg tror, vi skal have noget 50'er musik igen. Er det ikke på tide, synes du, det? Jo, det synes jeg. Kan vi få gutterne ind igen, og så fører vi lige Bonacetta af? Vi har Bonacetta med, ja. Okay, også vores show, så den skal vi have. Hvis de andre vil komme herind, så kan vi jo gå over og lave den. Bonacetta, signorina, Bonacetta. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper Bonacetta with that old moon above the Mediterranean Sea. In the morning, signorina, we'll go walking where the mountains help the sun come into sight. And by the little jewelry shop we'll stop and linger while I buy a wedding ring for your finger. In the meantime, let me tell you that I love you. Bonacetta, signorina, kiss me goodnight. Bonacetta, signorina, kiss me goodnight. But do that, do that, do that, but bonabani, but do the battle, but bonacetta, signorina, bonacetta. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper bonacetta with that old moon above the Mediterranean Sea. In the morning, signorina, we'll go walking where the mountains of the sun come into sight. And by the little jewelry shop we'll stop and linger while I buy a wedding ring for your finger. And linger while I buy a wedding ring for your finger. In the meantime, let me tell you that I love you. Bonacetta, signorina, kiss me goodnight. Bonacetta, signorina, kiss me goodnight. Bonacetta, signorina, kiss me goodnight. Halleluja. Der er knald på her. Det er der virkelig. Jeg håber, I synes, der er lige så meget knald på vores myre tue. Vores myre tue. For det er nemlig på tide, at vi ser lidt til vores